Hallo. Der er mange, der har spurgt omkring, hvordan de kan forhindre eleverne, når man underviser online via Teams. Hvordan kan man forhindre eleverne i at mute, altså at sætte læreren på lydløs? Og hvordan kan man selv sætte eleverne på lydløs, sådan at de ikke kan slå lyden til igen, medmindre man giver dem lov. Og her vil jeg gerne lige prøve at vise jer med den her screencast, hvordan man gør. Godt. Jeg skal undervise geografi på mandag. Så jeg går ind i mit team. Jeg skal have 8. A. Jeg går lige ind i min geografikanal her. Så går jeg herover. Der hvor det står Meet. Men jeg klikker ikke på Meet. Jeg klikker på den her lille pil. Og så siger jeg planlæg et møde. Jeg ved ikke hvorfor mine på engelsk. Men planlæg et møde. Godt. Fordi jeg allerede er inde i mit team, så behøver jeg ikke tilføje nogle deltagere til mit møde, fordi alle dem i 8. A er allerede tilføjet. Giver lige mit møde et titel, geografi mandag. Sætter den lige til at være på mandag. Klokken 12 til 12:45, tror jeg. Måske jeg har det. Og så trykker jeg på send. Nu bliver mødet oprettet. Og jeg kan se den her i min kanal. Og det jeg skal gøre nu, er for at lave det her med mute og unmute eller lydløs hedder det. Så skal jeg lige klikke på de her 3 prikker herover og sige view, altså se mødeindstillinger. Og så skal jeg gå herop under mødeindstillinger eller meeting options og klikke på det. Så bliver jeg smidt ud på internettet, og der kommer den her frem. For det første, der står noget om, hvem kan præsentere. Det skal jeg sætte til kun mig. Fordi det forhindrer eleverne i at kunne sætte mig på lydløs som lærer. Så det er kun mig, der kan styre det. Eleverne kan ikke sætte mig på lydløs. Og hvis man har et problem med, at eleverne ikke kan finde ud af at sætte sig selv på lydløs, eller de larmer for mig i timen, så kan man, her hvor det står, tillade deltager at sætte sig selv, at slå lyden til, kan man sige nej. De kan ikke selv slå lyden til. Og så trykker jeg på save. Godt. Nu er det kun mig, altså nu kan eleverne ikke sætte mig på lydløs, og de kan heller ikke slå deres egen lyd til. Men så har man et problem, hvis man gerne vil have, at eleverne siger noget. Det der sker så, når du er inde i mødet, så for at eleverne får lov til at sige noget, så skal de trykke på det, der hedder række hånden op. Når de trykker på række hånden op, så kan man sige, okay, giv den her elev lov til at slå lyden til. Så det er ligesom inde i klassen, at eleverne skal ikke sige noget, men de rækker hånden op først. Sådan teoretisk. Og når du har gjort det, så kan eleven snakke. Hvis eleven snakker for meget, så kan du slå den til igen, ved at trykke på de her 3 prikker, og sige, at eleven kan ikke slå lyden til igen. Godt, prøv det i hvert fald, hvis du har, hvis det er et issue for jer. Jeg har lige prøvet det, og det fungerer meget fint i en time. Ellers må I lige skrive eller ringe mig op på Teams, og så skal jeg nok guide jer. Hej hej.